Sebastian, Kerr! Sebastian, Kerr, timeout! Kerr! Baby, I'm... How slow as you can! Megan, I draw! Have a man! Deep Elma. Stand on a Mia! Mia! Udmærket. Op med hovedet. Kom nu, Joachim, til. Vi skal ikke være varme. Hold! Godt valgt det. Afsted! Bille! Find jeres pladser! Victor! Afslut! Kom igen, William. Ja. Tag den med! Tag den med! Victor, tag den med! Mohammed, hvad hjælp er med på? Bagved dig, Simon! Kom nu, Lars. Kom, Jorgen! Kom, Valde, ud på kanten! Godt lagt, Simon! Godt, Valde! Flot, Simon! Du ligger simpelthen. Glem er der! Kør videre end 1-2! Ej, kom igen! Godt, Simon! Sebastian! Kom nu! Han er dernede! Følg med ham, Simon! Simon, back up, back up! Det er godt, Simon!
Det er den hårdeste fodbold i hvert fald, vi hedder fodbold. Kom nu! Joachim er skadet! Simon er der! Godt, Lars! Ja, kom videre, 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 videre! Om Joachim arbejde! Sebastian, ude på kanten, ude på kanten, Valmer. Stærk, Joachim. Rigtig, Joachim. Du er med arbejde, I ligger nok. Sebastian, vi ligger. Nej, nej, du ved, at han kom, ude på kanten, ude på kanten. Ja, det er godt, Joachim. Foran! Følg med ud af, Max. Max, følg med. Kom igen, Vilas. Den er der næste gang. Godt, Sebastian. Kom nu med, Mikkel! Stærk, Sebastian! Kom nu, Mikkel! Fremad! Fremad! Sebastian, det er dig! Holde, holde! Hold med bolden! Fri spark! Kom igen! Stærk, Mikkel, i det her se! De vil! De vil! De vil! Ja, det er godt. Kæmpe, kom videre. Træk ud. Ja, Simon. Kom, du har med fremad. Fremad med den videre. Hey, Simon, bag på. Så kører du sødt. Ja, det er stærkt! Godt, godt, godt! Kom igen, kom nu! Pille, pille ud af en videre. Lad med at hænge med hovedet, du har gjort det fremad. Ja. Herned, herned! Herned! Du ligger fint! Herovre, nej, Mohammed! Sebastian, løb nu igen! Pelle, du slipper ham med over. Ro på, ro på! Kom, Joachim, det er godt arbejde. Sebastian! Du slipper. Det er dig, Simon! Kør med! Ja, det er stærkt! Godt, Simon! Helle! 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 Hey, look.
Der er ikke nogen andre, der vil fortælle om det. Fyr den af. Kom nu! Sådan! Kom nu tæt, Mr. Mohammed! Løb og kigger! Han er derovre, han er derovre! Hvem er venstre midt? Godt arbejde, Olli! Hvem der er der? Vi står ikke med nogen midtbane derinde. Målmanden er der, Mohammed! Flot Ossi. Var det godt? Oliver. Kom, der er en, der hjælper Nikolaj bagi.